og mellemrum lander. Og vi har en anden mand, som... Ja, det er ikke så tæt på for helvede. Hvad skal jeg lave? Skal jeg lave det der... Sejt. Jeg kan ikke altid lave det. Skal du prøve? Du bliver lige ved. Nice. Så, nu kommer den. Han vil lave. Er du klar? Forlænder. Forlænder. Lav en forlænder. Jay, lav en forlænder. Jeg skal prøve noget. Ja, jeg skal lige prøve noget. Det er fordi, jeg vil prøve. Nej, men det er fordi... Prøv at vente. Jeg skal lige prøve noget. Imens jeg har telefonen her. Nej, fordi så bliver du sløret. Det vil jeg ikke. Og nu begynder vi til fail-videoer. Ja, fail. Nå, er I klar? Nu kommer den. Jeg lover rulleplan. Og nu kommer den. Ultimativ. Og jeg når forlænder. Det var ikke med. Er I klar? Nu er jeg fail. Backflip. Er I klar? Fail. Skal jeg også prøve nu? Så kan du filme. Ja. Og det var så den sidste, vi har for i dag. Hej.